Jeg skal så på lejrskolekursus med seminaret. Det er inden længe. Det bliver vildt, det bliver godt, det bliver totalt fedt. Mine forventninger til den her tur, det er, at for det første, at det bliver en rigtig, rigtig god tur op til Sverige, Idre, hvor vi skal være. Masser af sne, masser af damer. Øhm, ja, altså fed bustur, hvor man sidder og hygger og snakker om selve turen, hvad der kommer til at ske, hvem der skal lave mad og sådan noget. Og så til, når jeg skal stå på ski, så vil jeg gerne have, at jeg bliver lidt bedre til at sådan, ikke at falde hele tiden, og måske have en lidt federe stil, fordi det er sgu egentlig meget godt, at man sådan kan finde ud af at stå på ski, så pigerne også lægger mærke til det. Det er super. Ja, jeg glæder mig bare generelt mega meget. Altså, det er da super fedt, at man skal afsted med nogle gode venner, og sammen med nogle lærere, der kan undervise en, og det er bare super fantastisk. Jeg kan slet ikke vente. Altså, det bliver simpelthen så godt. Uha.